Gustav, Mark, først og fremmest stort tillykke med jeres FC Roskilde-kontrakter. Et par omkring det, Gustav først. Jamen det er skønt endelig at komme på plads og starte op med holdet igen. Og ja, så glæder jeg mig bare til at komme i gang med anden division og få sikret klubben nogle point. Og Mark? Ja, jeg er også utroligt glad for at skrive under i dag. Og ser egentlig meget frem til at komme i gang. Det ser utroligt spændende ud med mange unge spillere. Morten Udberg er lige blevet præsenteret som ny cheftræner. Jeg er tidligere træner på Danmarks serieholdet. Har det nogen connection og nogen grund til, at I har valgt at følges med ham op i FC Roskilde? Nej, egentlig ikke. Altså, jeg føler, det er et rigtigt step i min lille karriere, ikke? At tage et step op, og det føler jeg, har niveau til. Så at Morten Udberg er blevet træner her, det er jeg ikke så glad for, men det har ikke haft nogen betydning for min underskrift. Tidligere FC Roskilde Ungdom, så var det RB, nu hedder det FC Roskilde igen. Hvordan er det? Jeg synes, det er et fedt skridt at tage. Og jeg er personligt glad for, at Morten nu er blevet træner, da jeg også har haft ham i ungdom i Roskilde. Så vi er sådan fuldt ad på en eller anden måde. Så jeg ser utrolig meget frem til at have ham som træner her på anden division. Mange af vores fans kender måske ikke det store til jer, Gustav. Du har spillet lidt med i nogle træningskampe. Som fodboldspiller, hvad er det, vi får ind? Jeg er en central midtbanespiller, en såkaldt 8'er, der er meget løbevillig og meget passningsstærk. Og så er jeg god til at gøre mine holdkammerater gode, så det er det, de kan se frem til. Og Mark? Jeg er en offensiv midtbanespiller, der er god teknisk og er god til at finde medspillere. Ja. Ambitioner og forventninger til anden division? Vi skal helt klart ligge i toppen. Det ved jeg, klubbesmål, og det er også mit personlige mål, og holdets mål ved jeg også, det er. Så det er der ingen tvivl om.